Kemi er egentlig et forholdsvis lille studie. Der er ikke så mange på hver årgang, men det har virkelig sine fordele, så man kender folk på de forskellige årgange. Her kan I så se de skemalagte timer, jeg har, inklusiv mit eget studiejob ved siden af ved Lundbæk. Så bliver der også en travl hverdag, men det kan jeg personligt rigtig godt lide, at der sker noget. Noget andet, jeg har sat rigtig meget pris på, det er klasseundervisning og holdundervisning. Så er der måske nogle ældre studerende eller undervisere, der så er i klassen og kan hjælpe en, hvis man har nogle problemer. Nu, på grund af coronanedlukning, så er der rigtig meget af min undervisning her lige nu, der foregår online. Så har jeg en fornemmelse af, hvad størrelsesordenen er. Og det, man så kan have svært ved, jeg havde for eksempel lidt svært ved organisk kemi, et af de første kurser, man har. Til det, der vil jeg bare sige, at man igen skal søge til Lektiecafé og få hjælp af nogle rigtig dygtige ældre studerende. Der er fester, vi har gala, en maskerade, og så er der også revy, hvor der er en gruppe, der laver en masse sjove parodier på undervisere og studerende. Så der er rig mulighed for at lære nye mennesker at kende på tværs af årgangene. Studiets opbygning på kemi ligger rigtig meget op til, at man tager på udveksling. Alle dem, jeg har talt med, der har været på udveksling, har sagt, at det var den fedeste oplevelse. Det vil jeg se frem til, hvis og når det sker. Fremadrettet, der kunne jeg godt tænke mig at gå mere den fysisk kemi og teoretisk kemivejen. Lige nu vil jeg egentlig bare gerne følge mine interesser og så finde ud af, hvor det så leder mig hen.